drenge. Hvordan var det at vinde her? Jamen, det var en stor forløsning, jo. Der var jo bare på vores skulder. Vi havde alt forventet, at vi gik hele vejen, ikke? Og det er jo et hårdt pres med så mange. Og de her, der er jo mange mennesker, så folk forventer det. Det er ret stor tak til vores opbakning derude, vores fans. Det gjorde det virkelig godt, og jeg ved ikke, at vi havde nok vundet nogen anden, men det har sgu ikke været sammen. Nej, altså, det er selvfølgelig sjovt at fejre den sammen med sejren sammen med nogle fans og sådan noget, ikke? Så det er helt fantastisk. Havde I selv forventet det? Ja, det havde vi også. Jeg vil ikke sige forventet, men vi havde da trænet hårdt op til. Det er godt. Hvad skal I bruge sejren her på? Det er to kasser bajer. Nu her de næste par timer skal vi slappe lidt af, og vi skal lige gå op, rigtig op på os, at vi har vundet, ikke? Jeg tror, jeg skal have en øl, for vi fik ikke så mange underspil. Nej, det var en strøk med det, men det, det var med øl, men det var ikke, fordi vi fik så mange, men vi fik et par stykker. Vi kan sende besked til de unge derude, at ved hård træning og hårdt arbejde, så kan man slå hele vejen. Jubel lidt til dig. Ja, skål. Tak for opbakningen.